Jeg har 3 butikker. Nybolig Horsens Boligcenter, som er beliggende på Strandkærvej. Jeg har nybolig i Juelsminde og nybolig i Hornsyld, hvor vi i alt er 8 ejendomsmæglere, som aktivt arbejder på at sælge vores kunders huse og lejligheder. Horsens er en spændende by, hvor der sker rigtig meget, specielt på kulturområdet, hvor vi har mange koncerter, mange events. Inden for sporten også sker der en masse spændende ting. Og så er Horsens jo også en by med en rigtig flot natur omkring. Der er ikke ret mange, der er klar over, at der faktisk er vand på 3 sider af Horsens med fjorden og Nørrestrand og Bygholm Sø. Vi dækker 8700 hele Horsens. Vi dækker Juelsminde-halvøen og Gammel Gedved Kommune. Fordelen ved at have 3 butikker, det er, at kunderne har mulighed for at få deres bolig udstillet i alle 3 butikker, og at der er 8 aktive ejendomsmæglere, som sælger boligerne. Jeg er ejendomsmægler, fordi jeg godt kan lide at møde nye mennesker, og jeg kan godt lide den konkurrence, der ligger i at vinde kundernes tillid, dels som sælger og få boligerne til salg, og jeg kan godt lide den konkurrence, der ligger i så bagefter at få dem solgt, gerne så hurtigt som muligt og gerne til så god en pris som muligt. Det er noget af det, som tiltaler mig rigtig meget. Jeg kom til byen i 86, og dengang var der ikke nogen af mine bekendte kammerater, som kunne forstå, hvad jeg ville i Horsens. Horsens var en grå og kedelig by. Så ja, det har været rigtig positivt at opleve den udvikling, som byen har været igennem de sidste 20-25 år, og været en del af det. Og i dag er jeg sikker på, at alle horsensianere er stolte af at fortælle, at vi kommer fra Horsens.